Okay, ja. Vi prøver lige. Ja. Jeg hedder Agnes, og jeg har taget Skittles med. Og det er Taste the Rainbow Fruits. Mit navn er Isabella, og jeg har taget godt og blandet det sure mix. Vi får brug for en ny skål, guys. Det er lige meget. Bare helt Hey, det er faktisk mine, dem her. Jeg tager den. Jeg hedder Julie, og jeg har peanut M&M's med, og Agnes har Kims mega mix krydderi eller et eller andet. Jeg kan ikke finde ud af at læse i dag. Og jeg tror godt, man med. Nej, ikke fordi. Og den her ligger vi bare ved siden. Yummy, yummy. Yeah. Jeg hedder Melissa, og jeg har Catches! salsikke Er det hyggefisk? haringe. Det er hyggefisk. Ohne terriche gelatine har jeg med. Det er meget dejligt. Jeg ved ikke, om det kan være det. Probably not. Og så er det i Solte, som har. Så længe I solgte skal være derinde. Hej så. Jeg hedder Isolde, og jeg har taget ingefær, citron, sure ting med. Ingefær, citron, sure ting. Jeg er bange for at smage Loki. Jeg gider ikke. De smager low-key godt. Jeg smager dem. Jeg kan ikke lide lakrids, så I kan ikke tvinge mig til at Jeg tager spise mig lakrids. Okay, det smager faktisk sygt godt. Ved I, hvad der ellers smager godt? De her. Det var faktisk godt. Okay, vi kan ikke blande det her. Men Who who ikke cares? blande det. Der er bare lag. Og så lægger vi den i midten. Ej, jeg ser så skaldet ud for helvede. Nej, guys, vi lægger den her. Guys, vi lægger den her.